spørger lige, om jeg skal lidt tilbage. Jeg skal lige finde på det. Jeg fokuserer bare ikke på ude og inde. Det er kun kampen, der er den der. Ja, med flag og... Jeg skal have tøj! Jeg skal have tøj! Jo, helt klart! Jeg tror, der er hjørneflag. Jeg er bare... Hey, mor, den er i gang! Mark, jeg ved ikke, hvor langt jeg er. Mor, kan du ikke zoome lidt ind? Nå, lige meget. Mor, skynd dig lige at sætte den op. Jeg kommer op og står fri. Jeg kan ikke sidde med dig. Jeg bliver nødt til at stå her. Du kan trøje lige over en jakke og trøje. Trøje. Nej, fordi jeg kun har en på mine ben, og det kan jeg ikke. Du skal huske, at stativet står stille, det skal du ikke løfte i. Det er bare nødt til at trække lidt til. Ja, se det godt her. Ja. Kan man godt zoome lidt ind? Nej, ja. Jamen, jeg kan bare ikke finde bold. Så. Mor, kan vi ikke zoome lidt ind? Ellers får jeg ingenting med. Vi er nødt til at finde den der bold. Hvor var bolden nu hen? Du kan se, hvordan han løber på. Det er Karl, der holder hende herinde. Tjener og hvad der. Ham der. Jeg kan ikke finde. Nu må jeg gerne lige rykke lidt længere ud. Ikke for langt tilbage. Jeg sigter på bolden. Er du med?
Kig du bare ved Markus. Når bolden er oppe i luften, kan jeg ikke finde fat i den. Prøv, Lasse, prøv! Ja, prøv du lige hurtigt at finde det. Kom nu. Vi skal vælge med.
Bare sikkert, sikkert, sikkert. Sådan. Når Søren han kom, så kom mål. Mikkel, for helvede, kom nu i gang. Åh, okay, kan du forstå det lige? Kom nu, Årtæ! Vi bliver nødt til at følge med, der er godt forsvar. Kom, Lasse. Godt, Markus. Kom, skal den væk.
Der kan man jo hul derovre. Godt, Jakob. Godt, Jakob. Kom, nemlig, og så køb, Kom igen, Arthur. Kom igen, Arthur. Kom, Arthur, tag den. Nu er der 4 timer siden, at vi er på bilen. Ja, det er jo fordi, det er det. Kom, Lasse, kom, Lasse, kom, Lasse. Kom, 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 kom. Kom nu, Lasse, du kan sagt. Kom, Lasse. Det er ordentligt rigtigt. Kom, nu skal vi frem med det her. Kom! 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 Jeg går med over til. Kom, Frederik. Hvor er det? Hvor er det?
computeren hele 24 timer nu. Det er rigtig skævt, der er. Nej. Ej, det var Johan. Hva? Ja.